Det er lykkehjulet. Here you go. Hvad skal der have? Tovaritsis. Russian vodka. Okay, det må være... Det er prav, det der. Så det, det må være, er, hvad er vores ud, vores ud, fordi det bruger vi i Prag. Det er sådan, Aalborg. Aalborg. We play against Aalborg. Yes. In November. Yes, here, November. Aalborg. November, Aalborg. Nej. Det, der, det må være... Det er Brøndby, det hælder vi vodka ned i, ikke? Nej, det må være, er udebanekampene i november måned. Er vi ikke enige om det? Jo. And, this is what? Ah, this is Brøndby. Okay, hvem har vi først? Det er Bonjylland. Det er Bonjylland. Midtjylland. Ja, Midtjylland der, ikke? Så vi tager en tur til Midtjylland. Drikker lidt vodka ind imellem. Nej, vi går ikke. Det er sgu når vi skal møde Sankt, hvad hedder det, Zenit. I don't know. This is Zenit. Hvad har vi bag? Så har vi Brøndby. Men vi lægger dem, fordi vi vinder. Ja, men vi skal jo, de skal jo se kampen her. Altså, selvfølgelig vinder vi, men du skal lægge dem sådan her. Lidt over. Jamen, det er for at sætte, det ser godt ud på TV. Jamen, så den her der, det gider det ikke. Brombik. No, for da. Det er idio, Ine. And this is for sure? This is Mitil. No, but this is two. Ah, yes, because you play maybe two times. Så har vi Prag, ikke? Og så har vi Aalborg. Der skal også være plads, jo. Det er der vi skal sætte op på hinanden, jo. November, we have these games. These games. And a win here. A win here. A win here. A win here. And a win here. Måske til mig. Efter Aalborg, så er der pause. Ja. Og så har vi Midtjylland hjemme. Jamen. Og så har vi Zenit ude. Ja. Ikke? Jo, det passer nok meget godt. Ah, first. Okay. Så, Midtjylland nu. Bro, nej, vi mangler ikke den. Hvorhen? Åh, Aalborg, ja. We did it good. Midtjylland, Brøndby. Slavia, Aalborg, Midtjylland, Zenit. Ja. Yeah! Ups. Nemt altså. Okay. Hvad siger I til programmet? Standard. Ja. Det er lige meget. Tre turneringer. Ja. Så det er ikke mange andre i ligaen, der har været. Måske lige tilbage. Er der nogen, der er der? Nej, det tror jeg ikke. Sjøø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